Nogle af de specifikke områder, vi arbejder med, der er AMU en stor del i, at vi sådan nogenlunde omkostningsfrit kan få opkvalificeret vores medarbejdere, så det ikke er kunden, der skal betale hele regningen i sidste ende. Vi laver en tilbygning til Nørvedby Skole, hvor det her er den eksisterende del af skolen, og så bygger man den tilbygning herud. Så der kommer en stemme frem, som siger, at nu er der opstået en situation i bygningen, og vi skal komme ud herfra. Ikke? Og det er blandt andet noget, vi har været på kursus i, ikke? For at få noget viden omkring det her, så vi kan udføre opgaven. Hvis der er noget, som du skal til at arbejde med, hvor det her kursus er nødvendigt, jamen så tager du afsted for at lære grundstenene i det, og så sige, det er den her vej, du skal. Og så når du kommer ud og får brugt det, så fylder du noget mere på den viden derfra, kvæg af erfaring, ikke?